kun starte på en film. Og hvad er det, der er så varme, der hænger hovedet over? Hvad laver han? Henry. Ej, okay! Boys. Hvad så? Det er ham, der hænger hovedet foran. Du er bare for at tage det stop. Hvorfor fanden? Hvorfor tager jeg forhovedet på hovedet? Og det var træt! Hvor kæft, det er dårlig gyser! Hvor er ikke så lille bitte fucking sasse, der må ikke løbe af? Det er fjernet. Det klarer jeg til dig selv, når jeg står i vinden. Så er det ikke sammen. Så kører der udenom, det står et for! Okay, stopper man op! Shoot. Okay. Nå, du måtte krænke det der! Hvor sit hoved? Åh, nej, man! Hvad er det med? Det er ikke skændt! Åh, kæft, hvor er det ordentligt! Ej, hvor er det latterligt! Hvad der fuck kan bilen køre, der er ikke ordentligt i? Hvor er det kraftigt, stop! Is that a good one or a bad one? Well, reducing carbon emissions. Well, what are we talking about? Breaking the alarm. My phone. Jeg var fælde hele deres shit. Hvor er du kæft, man? Åh, hvad sker der? The hummus twice and gone. Fuck, fuck, hold it!